Så skal jeg tale. Ja, hvad hedder du? Hej. Frederik. Du hedder Frederik. Frederik, hvor gammel er du? 7 år. 7 år. Og Frederik, hvad skal du optræde med? Beatboxing. Okay. Er det dig, der har lært ham det? Nej. Er du sikker? Jeg har ikke lært ham det. Han har selv lært det. Og hvor lang tid har du øvet dig på det? 10 måneder. 10 måneder, altså næsten et år. Ja. Okay, det er jo længe. Det er jo længe. Men ved du hvad? Vi glæder os meget til at høre, hvad du kan.